Hej, jeg hedder Camilla, og jeg arbejder som familierådgiver. Jeg hjælper børnefamilier med at blive de familier, de ønsker at være, og støtter dem i den proces. Noget af det, der for mig har fyldt rigtig meget, dengang jeg selv blev mor, det var spørgsmålet om, hvornår er jeg en god nok mor. Det var jeg ret nysgerrig på, det er jeg egentlig stadigvæk. Jeg googlede, jeg spurgte mig omkring, jeg lyttede, jeg læste bøger. Jeg gjorde rigtig mange ting for ligesom at finde ud af, jamen, hvornår kan jeg ligesom sige, at jeg er en god nok mor, eller hvornår er det, man er en god nok mor. Jeg fandt ikke rigtig ud af noget. Jeg blev ikke rigtig klogere. Tværtimod blev jeg måske lidt mere forvirret, fordi det, der var nogen, der sagde, der var en god nok mor, var måske ikke en god nok mor for mig. Så jeg fandt ud af, at det var slet ikke den vej, jeg skulle, og den vej gav mig ikke afklarethed, den gav mig bare frustration. Så det, jeg fandt ud af, det var noget af det, jeg ved, hvad er og hvad jeg gerne vil, det er, eller i hvert fald hvad jeg ved, det er, hvad et godt menneske er. Og jeg vil rigtig gerne være et godt menneske. Og jeg ved egentlig også godt, hvad et godt menneske er. Og jeg ved også godt, hvad mine værdier er. Så hvis jeg sætter mig ned, ligesom og skriver ned og tager stilling til, hvad et godt menneske er for mig, og hvad mine værdier er, sådan generelt mere som et helt menneske. Jeg tror, vi kommer meget længere i forhold til forældrerollen, hvis vi kan være hele mennesker, og hvis vi kan være både gode veninder og alt muligt andet, som det hele menneske, og flytter os fra det at være gode nok forældre. Så kommer der en helt anden ro, og så kan vi også brede vores fokus lidt mere ud, og vi får også vist vores børn nogle hele mennesker på godt og ondt, når vi har dårlige dage, når vi har gode dage, når vi er trætte, når vi er glade, når vi er begejstrede. Alle de her ting, som vi kan vise vores børn og give dem med i livet, til at kunne rumme det i livet. Det kan vi give dem med, når vi kan være det hele menneske. Så det du kan gøre nu, det er, at du kan sætte dig ned, tage et papir frem, en blyant, og sætte dig ned og skrive, hvad er et godt menneske for dig, og hvornår vil du synes selv, at du var et godt menneske. Hvad er dine værdier i livet? Og sum lidt over det, og så prøv at bruge det til din GPS, når du skal guide dig rundt, eller give dig rundt i hverdagen i familien når tingene bliver udfordret, når det bliver svært på gode dage. Hvad er det så, der overordnet set er vigtigt for dig? Hyggeligt, du lyttede med. Ha' det godt. Hej hej.